Det er så, man næsten lyst til at tage den op, ikke? Jo. Jeg ved, du lå herinde og skræk lidt, så gik jeg ind, så bare spændt op, så vi kunne. Så gik jeg ind og satte til den anden, og da jeg kom ud, så havde jeg været højt.